Vil du gerne høre lidt om plantemekanik, hva'? Ja, okay. Ja, det lyder som det, ja. Kvantemekanik er en mærkelig størrelse. Men i virkeligheden dækker det blot over, hvordan bitte små ting bevæger sig. Når vi kommer ned på det mikroskopiske niveau, gælder ikke de samme regler, som vi gør i denne makroskopiske verden. Eksempelvis skal både fotoner og elektroner have både egenskaber fra bølger og partikler på samme tid. Desuden er der også en chance for, at disse partikler, bølger, har en chance for at komme igennem en barriere, som de ellers ikke havde nok energi til at bryde. I vores makroskopiske verden er det ret lige til. Hvis man f.eks. kaster en bold på en væg, og den ikke har nok energi til at bryde væggen, hopper den blot tilbage. Men lader vi som om, at denne bold er en elektron eller en foton, er der som sagt en lille sandsynlighed for, at den rører igennem væggen. Og fordi hele mig består af de her bitte små partikler, er der rent faktisk også en mikroskopisk sandsynlighed for, at jeg kan løbe igennem en væg. Denne sandsynlighed er dog så lille, at så vidt jeg ved, er der ikke nogen, der har gjort det endnu. Men det betyder bestemt ikke, at jeg ikke har forsøgt det. Nå, heller ikke den gang. Al-Akbar! Det virkede! Jeg gjorde det! Jeg gjorde det! Men mit tøj kom sgu ikke med. Nej, men de her partikler har faktisk en endnu mere besynderlig egenskab. Disse partikler har nemlig en sandsynlighed for at være alle steder i verden på samme tid, så at sige. Men deres sandsynlighed for at være et sted, hvor de ikke har nok energi til at være, aftager eksponentielt. Derfor kan vi blot finde sandsynlighed for, at den er inden for et interval. Men indtil vi har mål på den, kan vi ikke med sikkerhed vide, hvor den er, og derfor er den alle steder. Eller der er en sandsynlighed for, at den er alle steder. Vi kan derfor i stedet kigge på den uendelige brønd fra syd, hvor brøndens to sider, 0 og A, er uendelig store. Derfor er begrænsningen for partiklen også uendelig, så den er derfor nødt til at befinde sig imellem 0 og A. Således ser den uendelige brønd ud tegnet i et koordinatsystem, hvor at x-aksen har vi x, og ud af y-aksen har vi potentialet af x. Og som vi kan se, så er den ene barriere 0, og den anden barriere A, har begge to uendelige potentialer. Derfor kan partiklen ikke befinde sig ude i det her stiplede område, eller her. Den er nødt til at befinde sig herinde. Potentialet af x kan så siges at være 0 fra og med 0 til og med a, og uendelig alle andre steder. For at finde sandsynligheden for, at partiklen befinder sig i et vist interval, benyttes den ligning, som består af integralet af bølgefunktionen i anden differentieret. Bølgefunktionen er dog lidt sværere med at gøre, da den er afhængig af både x og t. For at finde bølgefunktionen skal vi anvende Schrödingers ligning. Fordi partiklen kun kunne befinde sig i intervallet 0 til a, vil sandsynligheden for, at den befinder sig i intervallet 0 til a, altså være 1. Hvis vi vælger, at alle tidsændringer er lig med 0, bliver venstre siden i Schrödingers ligning også lig med 0. Derfor kan vi få den tidsuafhængige ligning, eller Schrödingers ligning. For den uendelige brønd ser den tidsuafhængige Schrödinger-ligning lidt anderledes ud, i det v af x er lig med 0, og derfor kan vi strege det her led. Den tidsuafhængige Schrödinger-ligning for den uendelige brønd kan omskrives til dette. Vi kan altså ud fra dette se, at vi skal finde en funktion, der er differentieret to gange, giver sig selv ganget med en konstant. Både sinus- og cosinus-funktioner lever op til dette krav. Derfor må vores funktion være noget i stil med dette. Bølgefunktioner er kontinuerte. Derfor må
x lige 0 være 0 i funktionen, og det samme må a være. Og for at de kan være det, skal c være 0. Derfor forsvinder dette led. Vi har altså tilbage, at vores funktion er lige med a gange sinus til b gange x. For at denne funktion skal opfylde kravet om, at værdien af funktionen er 0 i 0 og a, skal vores b have værdien pi gange n divideret med a. I det, at sinusfunktionen bevæger sig sådan således, og skærer x-aksen i n pi, og det skal siges, at n kun er naturlige tal. Det der er lige stor sandsynlighed for, at partiklen befinder sig hvor som helst i den her brønd, må den forventede værdi af x altså være lige midt imellem 0 og a. Altså halvdelen af a. Nå, nu tror jeg, at jeg har snakket nok om kvantemekanik for i dag. Men simpelthen er du blevet klogere omkring kvantemekanik? Ja.